Halløj og velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise jer, hvad for nogle ting, jeg har fundet på genbrug i januar måned. I plejer at være ret vilde med de her haul-type videos, hvor at jeg viser jer alt fra både tøj til tæpper, plader, bøger og alt muligt andet. Og der er sådan en bred blanding af alt muligt i den her måned, for jeg har købt sådan okay mange forskellige ting i det, at vi er flyttet, så får man ligesom lyst til at finde noget nyt. Eller ikke nødvendigvis noget nyt, men i hvert fald noget, man ikke selv lige havde. Og jeg har fundet nogle ret sjove fund i den her måned, så det vil jeg bare gå i gang med at vise jer. Det første, som I kan se i dag, det er det her gulvtæppe, som er et eller andet slags persisk tæppe. Og det var bare så fint og farverigt i sådan nogle pangfarver, i stedet for sådan nogle meget mørke farver, så synes jeg, det her det var sådan lidt friskt ud til vores gæstetoilet hernede, hvor der er sådan et marmorgulv, som er sådan lidt koldt og meget lyst, og der synes jeg, det her det passede perfekt ind, og det gav jeg 120 kroner for. Var lidt dyrt for så lille et tæppe, men stadigvæk. Så fandt jeg faktisk i går det her fine serveringsfad til store salater og ja, hvad man nu endelig skal, hvis man skal have nogle flotte smørbrød eller et eller andet, så er sådan et stort fad her bare rigtig fint, og det gav jeg 25 kroner for. Og det kan gå i opvaskeren, og det er bare nogle rigtig flotte farver, så det er jeg faktisk totalt tilfreds med. Så har jeg også fundet en bakke. Jeg ved ikke, hvor spændende det er, men jeg manglede bare en bakke faktisk til sådan, når man skal have nogle ting ind i stuen eller et eller andet, så er det nemmere at tage det på en bakke. Det ser også lidt finere ud, at man lige kan anrette noget på en bakke. Og i vores nye lejlighed er der en altan, så om sommeren så har man jo lyst til, at man lige kan putte sin morgenmad på en bakke og gå derud og spise det. Og den her, jeg kan ikke huske, hvad den kostede. Det har også været omkring 25 kroner nede i en genbrugsbutik, der hedder Den Røde Hal eller Den Røde Fabrik her i Odense også. Så købte jeg i søndags noget, som Mads, min kæreste, ikke er videre tilfreds med. Den her fisk. Der er nemlig noget, der hedder Horne Krammermarked, som ligger tæt på Forborg, hvor jeg kommer fra. Og det er åben hver anden søndag. Og der har de mange sådan sjove ting. Og der så jeg bare lige den her og synes, at af en eller anden grund, at den måtte med mig hjem. Og jeg gav 65 kroner for den. Hvilket måske er lidt meget for en dum træfisk, men altså, den passer bare ret godt herom. Det synes jeg, vi har sådan nogle skabe med glas i, at man lige kan have den stående til at pynte. Sådan en enkelt skør gakket ting, det må man jo godt have, altså. Og den er jeg faktisk virkelig, virkelig glad for, den her. En anden lidt gakket ting, eller i hvert fald sådan lidt skør ting, det er den her lille kinesiske hund, eller kinesiske drage, jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille, i sådan noget, der ligner lidt noget grøn jade, det er det ikke. Det er bare plastik. Men den så jeg, og var også fuldstændig solgt på en eller anden måde til at bruge som bogstopper, eller lige sådan i et fad, man anretter med nogle lys og nogle blomster og sådan noget. Der er den også ret sød. Den gav 20 kroner for, også nede i det, der hedder Den Røde Fabrik her i Odense. Og så har jeg købt den her gamle trækasse i sådan noget flot lakeret gammelt træ. Den har jeg faktisk tænkt mig at bruge op i vores soveværelse. Der har vi kun ét stik. Så vi har sådan en lang forlængerledning liggende ind bag ved vores seng, og som man sådan kommer til at ligge op i sengen, hvilket ikke ser særlig pænt ud eller er særlig rart. Så jeg har tænkt mig at hænge den her op på væggen, og så bore et hul hernede i, sådan så stikdåsen den kan komme op her i. Og så kan man ligesom lukke af til den, og så kan man sætte sin stik i, når man skal bruge dem, og så kan de sådan hænge ud ledningerne. Og så har man en sød lille trækasse, sådan ligesom sådan et lille medicinskab eller et eller andet, i stedet for en grim IKEA plastik stikdåse. Så skal nok komme en DIY, når det lige lykkes. Så er der noget nyt med i min genbrugsfund, nemlig plader, for jeg har fået en gammel BO-pladespiller og højtaler af Mads i fødselsdagsgave sidste år. Og vi har været ude at finde, det er både Mads og jeg, der har fundet de her plader her, noget Søren Krag Jacobsen, tog retur en gammel 70'er plade, tror jeg, som er noget, Mads har introduceret mig for, som er helt vildt godt og helt vildt hyggeligt, hvis man er til dansk musik. Så har vi hørt sindssygt meget Sko og Torp. Det har jeg aldrig hørt før i mit liv, men den her plade her, On a Long and Lonely Night, den er jeg blevet vild med, og den er rigtig, rigtig god. Og den har vi fundet, ja, jeg tror, i forskellige genbrugsbutikker her omkring i Odense, og den her har Mads købt inde i den butik, der hedder Record Pusher, hvor de har både nye og gamle plader, ligger på Overgade i Odense.
Så har jeg købt sådan en her, der hedder Spotlight on the 20s, fordi jeg kan helt vildt godt lide sådan noget 20'er musik med sådan noget lidt jazzet og lidt, ja. Og der er bare nogle rigtig gode numre på her. Og så fandt jeg i weekenden også ude på Horne Krammermarked en anden sådan mixet plade med hits fra 60'erne. Jeg tror, plader de koster næsten altid et sted mellem 10-20 kroner og en 50'er eller sådan noget, i almindelige genbrugsbutikker i hvert fald. Så det er faktisk ikke så slemt. Så har jeg her i kurven en masse stof. Ikke noget bestemt, bare en masse forskellige slags stof, som jeg har faldet over. Sådan stofrester i almindelige genbrugsbutikker og også i de der krammermarkedslignende steder. Det her vil jeg lave en bluse eller en kjole af til, når vi skal til Costa Rica, Mads og jeg snart. Og resten her, de skal syes til sådan nogle fine make-up-punge, hvor man blander alle de her fine slags stof. Sådan lidt ligesom de der Ellie's and Ivy-punge, som I måske har set rundt omkring i butikkerne, som er smadret flotte, men som koster 400 kroner. Og så har jeg sådan, ej, så syr jeg sgu noget selv. Og apropos Costa Rica, så har jeg også købt en rejseguide til Costa Rica, fordi jeg har ikke kunnet finde sådan noget Politikens Turen går til lige i vores Arnold Busk og sådan nogle de butikker her i Odense. Og så fandt jeg den her til en 20'er ude på et nyt sted, der hedder Take Now her i Odense, som også er sådan en stor genbrugskrammerhal. Og en bog om napolitansk spaghetti-kunst, eller hvad skal vi sige, hvordan man laver en rigtig god og enkel italiensk pastaret. Tænkte jeg, det var også meget godt at have. Og så har jeg købt, og det tror jeg faktisk, jeg har vist i en anden genbrugsvideo, før at have købt en, som så desværre gik i stykker. En cykelkurv, som har sådan nogle hanke her bagpå, og så har den også en hank herop, så man kan hænge den på cyklen. Og så kan man faktisk tage den af og tage den over armen og tage den med rundt, når man skal, ja, jeg ved ikke, handle ind i brusen, eller hvis man skal ud og shoppe eller et eller andet, så er det bare fedt at have noget at have sine ting i stedet for at købe plastikposer. Den er jeg mega glad for. Den gav jeg 20 kroner for, også i den der nye krammerhal, der hedder Take Now her i Odense. Inden i det der Take Now, der fandt jeg også to af dem her, hvad hedder sådan nogle, kommoder, som bare er virkelig, virkelig fine, synes jeg, i det her. Jeg kan godt lide, at de er så små og søde. Så jeg tænkte mig at stable dem oven på hinanden, og så lave ligesom sådan et lille arkivskab ind til vores kontor, for vi har et ekstra værelse hernede på vores underetage, hvor vi vil lave sådan kontor, kræa, skrive, male, alt muligt rum. Og sådan en her, den er rigtig, rigtig god til at have pensler og blyanter og notesblokke og sådan noget i. Og så tror jeg, den skal males armigrøn eller lysegrå eller sort måske. Jeg ved det ikke rigtigt. Har I nogle gode forslag? De var lidt dyre. Jeg gav 175 kroner per styk for sådan to her. Og så er de jo også godt betalt, sådan nogle små kommoder. Men jeg synes bare, at de var rigtig, rigtig søde, og det var lige det, som jeg faktisk manglede ind til kontoret. Så dem måtte jeg have med. Så er det faktisk det sidste, jeg har købt. Jeg har ikke købt særlig meget tøj den her måned, for det har virkelig været lejligheden, den nye lejlighed, vi flyttede ind i her fra 15. januar, som ligesom har fyldt. Altså, fordi det er der, hvor jeg går og indretter hver eneste dag. Men jeg fandt alligevel lige den her. Det er lidt sjovt, for det er faktisk H&M. Det her blomstermønster her med det orange og det brune, det er meget det, som der også er på mange af de kjoler, de laver lige i øjeblikket. Det var faktisk det, tror jeg. Så må I gerne give den her video et like, hvis I kunne lide det. Og så giv lige et bud på, hvad for en farve jeg skal male den her kommode. Fordi det er lidt i tvivl om.